Vi vil gerne fortælle jer om sætningsanalyse. Verbalhed hedder på dansk udsagnsled. Verbalhed fortæller noget om, hvad subjektet gør i sætningen. For eksempel kunne man sige, kvinden kan hoppe. Så fortæller kan hoppe noget om, hvad kvinden gør. Der kan kun være et finit verbum i det led. Et finit verbum, det er alle de verber, man kan sætte jeg foran. Man kan jo for eksempel ikke sige jeg tale, så jeg tale er altså ikke et finit verbum. Verbaled består af udsagnsord, som ofte er bøjet eller sammensat af flere ord. Den nemmeste metode at finde verbaled i en sætning er at sætte er eller jeg foran. Et verbaled viser hen til et subjekt, men kan også fortælle om verbaltider, altså om hvornår noget er sket. Verbaled kan fortælle om de 4 verbaltider, som er nutid, præsens jeg taler, datid, imperfektum jeg talte, før nutid perfektum jeg har talt, og før datid plus perfektum jeg havde talt. Men i dansk, når man taler om fremtid, låner man nutidsverbaltider. Det er i stedet tidsangivelsen, der viser fremtiden. Det er kun på nogle sprog, at man kan lave sætninger i fremtid, f.eks. i fransk. Subjektet er grundledet i en sætning. Grundledet er den, der udfører handlingen. F.eks. han og du. Du kan finde det ved at spørge med hvem eller hvad. En sætning har altid et grundled, bortset fra, når et udsagnsord står i bydeform. I en sætningsanalyse markeres et grundled med et x. Objekt eller genstandsled. Objektet er det, som handlingen er rettet imod. Objektet det står oftest som et substantiv eller pronomen. Der er en stor del af verber, som kan forbindes med et objekt, og det er de verber, som kaldes de transitive verber. I kasussprog står objekt i akkusativ, og i sætningen, hun gav sin mor blomster, er det blomster, der er objektet. For at finde det, så siger man, hvad gav hun, og i det her tilfælde, så gav hun blomster. Dativ objekt eller hensynsled. Hvordan finder man et hensynsled? Ved at finde et hensynsled spørger man med hvem eller hvad, plus verbaled, plus subjekt, plus direkte objekt. Og et eksempel kunne være, formanden for DBU afrakte pigerne guldmedaljerne. Det vil sige, at det er pigerne, der er hensynsled i den her sætning. Og kendetegnet ved et hensynsled, det er, at man angiver hvem eller hvad, for altså noget, der gives til, eller gøres noget ved. Subjektsprædikat, eller som vi siger på dansk, omsorgsled til grundled. Og ved at finde et omsorgsled til grundled, så spørger man hvem eller hvad, plus kopulativt verbum, plus grundled, altså subjekt. Og kendetegnet ved et omsorgsled til grundled, det er at fortælle altid noget om subjektet. Det vil sige, et eksempel kunne være, han er dygtig. Dygtig fortæller noget om, hvad han er. Eller rektor hedder Peter. Adverbier er ord, der udtrykker nogle særlige omstændigheder ved et udsagn. Det drejer sig først og fremmest om tid, sted, måde og grad. Negationer for eksempel ikke er også adverbier. En række adverbier kaldes En række adverbier kaldes ægte eller fødte adverbier. Det er ord, som kun kan anvendes som adverbier. For eksempel snart, nu, ofte, som er temporale adverbier. Det, der, heroppe, lokale adverbier. Nok, gerne, således. Modale adverbier. Næsten, omtrent, meget, grads adverbier. Bindeled er ord, der forbinder 2 eller flere ord, led eller sætninger. For eksempel og, eller, men, da, når, hvis. Eksempel, Peter og Else har kørekort.